Ja, hej så. Jeg har lige en lille intro, før at historien starter. Da jeg optog historien, var det faktisk den første, som jeg optog på den måde, som jeg har gjort her. Som der kommer, som det efterfølgende. Og det var mørkt. Det var en mørk, kold, stormfuld aften. Og desværre så kommer der lidt mikrofon. Peak, støj, sådan et boom, fordi jeg kom for tæt på mikrofonen. Men det bliver bedre hen ad vejen, og jeg håber, at det er til at forstå, hvad jeg siger alligevel, og kunne holde ud og høre historien. Det er som sagt en sandfærdig historie fra det virkelige liv, og jeg håber, det kan give noget inspiration til, hvad der findes i af virkeligheder og bevidstheder for nogle mennesker. Og især for den, som fortæller historien, som jo er mig. Så god fornøjelse med det. Jeg håber, at du får glæde af det. Hej hej, nu kommer historien. Historien om manden og hans søgen efter Pandoras boks. Der var engang en mand, som søgte i lang tid, uendelig lang tid, i mange år, efter hemmelighed, en hemmelighed om livet, og hvordan det hele er og var og skete. Og han søgte efter Pandoras boks. Han har hørt om Pandoras boks. Var det bare en myte, en skrøne, en gammel legende fra grækerne og en eller anden gudinde, og hvad var det egentlig for noget? Var det en Pandoras boks? Men han ledte og ledte og ledte. Og endelig en dag, så fandt han den. Så fandt han den simpelthen. Og den næste opgave blev så at finde ud af at åbne den. For en ting er at finde en Pandoras boks, men det var ikke så nemt at finde. Han var også skjult et sted, hvor de fleste overhovedet ikke havde forestillet sig, at de kunne lede. Eller at den ville være der. Men det er en anden historie, hvor den egentlig var. Det kan vi komme tilbage til. Men han brugte næsten lige så lang tid på at cracke koden til at få den åbne. Og det er heller ikke så vigtigt, hvordan han egentlig fik den åbne. Det er ikke det, det handler om, faktisk. Men da så endelig fik den åbne, så kiggede han ned i den. Og i virkeligheden så den bare tom ud. Det var faktisk bare et sort, tomt rum. Hul, eller sådan noget. Men så tænkte han, ja okay, jeg kan jo ikke se, hvad der er i den. Så blev jeg nødt til at se, om jeg kan kravle ned i den. Kravle ned i den, ja. Var den stor nok til det? Ja, det var den faktisk. Det vil sige, at han besluttede sig til at kravle ned i Pandoras boks, så stillede han det på gulvet, og tog det ene ben op, og vupti, så få sat det ned over det næste ben, og så blev han nærmest ligesom suget ind i den her boks her. Og lige så snart han var inde i boksen, og der var helt mørkt, så kom der et drønende hul, drønende og sagde slam. Og det var så låg op over hovedet på ham, der lukkede i med et ordentligt drøn. Boom. Så det lød som en stor tom hal. Sådan et ekko. Et tomt drøn. Og så tænkte han, hvad har jeg rodet mod i? Hvad sker der her? Men det der skete, det var så, at han lige pludselig kunne se bagsiden af alting. Han kunne se alt det der
foregik ude i verden. Bag facaden. Alle de skjulte ting. Alle de hemmelige ting. Alle de fordækte ting. Også alle de uhyggelige ting. Han kunne se væsner, som bevægede sig rundt i blandt mennesker. De lignede til forveksling de andre. Men de var ikke her fra jorden af. De var i hvert fald ikke fra den jord, han var på. Og han opdagede så også så ufattelig mange ting omkring mennesker og deres adfærd. Og hvad de skjuler. Man kunne tydeligt se alle facaderne. Det var simpelt. Og smukkere facaden ligesom var. Og det var pænere, flottere og smukkere og mere perfekt facade, de ligesom havde lavet sig. Desto meget mere crap fandtes der så inde på den anden side. Desto mere uhyggeligt og modbydeligt og ondskabsfuldt var det om på den anden side af den der facade der. Men midt i, han simpelthen blev overvældet af alle mulige skjulte ting. Faktisk alle de ting, han egentlig havde let efter hele sit liv, for at finde et bevis på. Han havde hele tiden haft en fornemmelse af, at de måtte være der. For det, han oplevede, det var der. Men han kunne ikke finde et konkret bevis på, at den der skyggeside, at den der anden side, den der dobbeltside af, at det mørke lyser mørke. Man kan sige, at han var kommet ind i det inderste af den mørke side af alt og alle. Han stod inde i boksen og gik rundt. Og så fandt han ud af, at han faktisk godt kunne kigge ud af boksen. Hvis han kom rigtig tæt på den, så var det ligesom, der åbner sig en lue eller et vindue eller en cirkel eller en firkant. Det var lidt forskelligt. Men han kunne kigge ud. Og der var han stille i boksen. Det var slet ikke sådan, det så. Han kiggede ud i verden. Han kunne tænke sig til et eller andet sted. Og så var han der, og så kiggede han ud der. Han kunne tænke på minder og steder, han har været, og steder, han godt kunne tænke sig at være. Her tænkte han, på en strand i Honolulu. Og vupti, så gik han på en strand i Honolulu. Og alle steder så han alt, hvad der foregik. Hulter til bulter oven i hinanden. Men samtidig med, at han så det, så han også bagsiden. Han så alle folks skjulte motiver. Han så alle deres planer i forhold til, hvad de i virkeligheden ønskede at opnå. Om de havde et oprigtigt ønske om at gøre noget bedre, når de sagde, at de ville gøre noget bedre. Og de lovede, at de ville gøre noget bedre. Var det så virkelig noget, de ønskede at gøre? Eller var det bare dem selv, de tænkte på? Og deres egen begærede og egoistiske, narcissistiske tilfredsstillelse, de tænkte på? Var det hele bare et stort bedrag? Og han undrer sig. For det var langt mere omfattende, han havde i første omgang overhovedet at forestille sig. Der var nogle virkelig, virkelig uskyldige og naive og smukke mennesker indimellem nogle rene sjæle, der var der. Og det lyste også op. At man kunne se på dem, at de var inde i smerte. For de usynlige angreb, de modtog. For det er uendelig mange sorte væsner, som ikke havde en kærlig mission. Det tog hårdt på dem. Men midt i alt det der, så opdagede han også, at der var ingen, der kunne se ham, når han var inde i den boks. Han var ligesom forsvundet. Der var ingen, der lagde mærke til ham.
og han kunne mærke en tomhed også, at han slet ikke var i forbindelse med den store kollektive bevidsthed. Han var slet ikke i forbindelse med noget, eller med nogen i virkeligheden. Han var bare en observatør faktisk. Man kunne næsten sige en celle eller en overbygning, et rumskib. Og han observerede alting. Så se alting og høre alting, forstå alting og gennemskue det. Men han var synlig. Og han kunne råbe og skrige lige så meget han ville, og larme og sparke ind i boksen, men der skete ikke noget. Ingen hørte ham, ingen så ham. Det var faktisk en usynlig boks, som han havde opdaget, som han havde været i stand til at kunne finde. En boks, der var så utrolig enestående i sine absurde stand af en åbning, et nøglehul til bagsiden af alt, hvad der foregik. Og pludselig så opdagede han, at tiden også ændrer sig ind i den boks der. Han kunne lige pludselig se og opdage. Han opdagede, at han kunne mærke, at alle dem, han ellers kendte dengang, han var uden for boksen, de havde fuldstændig glemt ham. Ligesom ude af øje, ude af sind. Han var egentlig forsvundet. Han kunne egentlig lige så godt være død. Og i virkeligheden så fandt han ud af, at han faktisk levede ude blandt de der mennesker. Han havde en slags parallelt liv. Han var ikke død. Men han var inde i den boks. Og den boks, den var inde i hans sind. Han havde fundet den inde i sig selv. Det var det. Han havde brugt hele sit liv på at finde den boks. Pandoras boks. Alle steder i verden. Op og ned. På det mørke net og i Himalaya og i Botswana og Isbjerg og Antarktis og i New York og Paris og hvor det var, han havde styrt rundt. Indtil den dag, han opdagede lige pludselig, at den var inde i ham selv. Og samtidig med, at han sad inde i sin boks, eller inde i boksen, inde i sig selv, så havde han også et liv udenfor. Men fordi han i virkeligheden var inde i boksen, så var han blevet stort set usynlig. Når han gik rundt blandt mennesker i byen, så var der ingen, der så ham. Han kunne godt snakke med folk, og de kunne også godt svare ham. Men der var i virkeligheden ikke rigtig nogen kontakt. Det svarer lidt til at sidde på nettet og snakke med nogen, som man ikke kan se. Det er måske på Facebook. De har et profilbillede af en gammel lampe. Og så hedder det Lulita Bimilim. Eller Lululala. Whatever, et eller andet navn, som ikke kan passe. Altså, hvem snakker jeg med? Jeg ved det ikke. Det kunne lige så godt bare være en computer. Det hele. En kunstig intelligens. Sådan var det, når han snakkede med folk. Udenfor. De var flinke og imødekommende. Der skete også, der kunne ske kontroverser også med nogen. Men han mistede faktisk kontakten med andre mennesker. Det øjeblik, han fandt boksen inde i sig selv. Og den boks var, ja, gilden til alle hemmeligheder. Og det mest groteske ved det var, at når han prøvede på at fortælle andre om den boks, han havde fundet, og hvad den indeholdt, så ville de ikke høre på ham. Eller de ignorerede ham. Grinede af ham. Eller der opstod situationer, hvor han blev forhindret i at fortælle det. Eller de overrulede ham. Eller gjorde nar af ham. Og
Og det var faktisk noget, han har kendt meget til hele sit liv. Fordi han jo i virkeligheden også altid havde været anderledes. Jeg mener ikke bare anderledes, men helt utrolig anderledes. Han skilte sig ud allerede fra barnets ben af. Mest af alt var det sådan, at han ikke blev forstået. Ingen kunne rigtig sige, hvad der egentlig var. De var ikke i stand til at udtrykke det. For de vidste jo ikke, hvad det var, der gjorde ham anderledes. Men han var anderledes. Han faldt udenfor. Så kunne man så spørge, om det var på en god måde eller en dårlig måde. Om det var på en negativ måde eller en positiv måde. Han var faktisk et meget, meget kærligt væsen. Og det var en meget positiv måde i virkeligheden. Meget søgende og meget nysgerrig. Meget åben. Og også meget naiv. Han troede det bedste om mennesker. Indtil han opdagede, at sådan var det bare ikke. Men han havde svært ved at forstå, hvordan de kunne være onde og drille hinanden og slå sig sammen i kliker. Altid en eller anden alfahan eller alfahun, som rigtig den største af børnene. Underligt nok, at den der fysiske størrelse, som skulle have så meget at sige, men den største, der råbte højst, og det var i alt fald ikke den mest intelligente af dem, der præsterede at få den magt. Og det gik meget hurtigt op for ham, at de der grupper skulle have simpelthen ikke noget med at gøre. Han fandt også ud af at anpasse ikke i den der mængde af almene, normale børn og mennesker. Så fordi han var anderledes, så var det sådan set lige meget, hvad han kunne, og hvad han ikke kunne, eller hvad han vidste eller ikke vidste. Han var bare dum. Så var han dum. Og blev kaldt en tosse. Så han blev drillet. Han blev drillet rigtig meget i mange år. Indtil en dag, at han besluttede sig til, at nu kan det være nok. Kan jeg ikke få lov til bare at være mig selv, som jeg er? Hvad er det, der er galt med mig, som de ikke kan lide? Hvad er det, jeg har gjort forkert? Hvorfor kan jeg ikke få lov til at være, som jeg er? Hvorfor skal jeg være ligesom dem, for at være okay? Der er ingen af dem, der kan fortælle mig, hvad det er, der er galt. De ved det heller ikke. De har ikke ord for det. De har ikke engang forstand på det. Eller forstand til det. De har ikke nogen visdom eller indsigt eller viden, der har en kapacitet, der kan rumme noget så meget, som en mindste lille pædagogisk indsigt i, hvad det kunne være. Det var ikke, fordi han følte sig overlegen eller bedre end dem. Men han må da godt nok indrømme. Han synes, de var meget primitive. Han synes faktisk, de var dumme. Og underudviklede. Selv i sin tidlig alder fandt han frem til sådan nogle begreber. Dumme, primitive og underudviklede. Men der var en dag i skolen, nede i kælderen i det store frikvarter, så var der tre af de værste drenge. Det var faktisk hans klassekammerat. Han var ikke nogen stor dreng. Der var to, der holdt ham. En på hver side holdt hans arm med begge hænder, og så skulle den tredje slå ham. Eller banke ham. Slå ham i hovedet. Og den dag, der sagde han, nu kan det fandme være nok. Det finder jeg mig ikke i. Nu stopper vi. Så han hævde sig løs. Han rev armene fra dem, sine arme til sig. Og han hamrede
simpelthen sin knytnæve lige ind i ham, der skulle slå ham. Lige ind i næsen på fuld skrald. Og jeg siger dig, al den frustration, vrede og fortvivlelse og uretfærdighedsfølelse ophobet, den hamrede lige ind i skallen på den store klovn der. Så næsen blev brækket helt flad, og han røg baglæns ind igennem lokale og klød på sin røv ind under en bænk med blodet sprøjten ud af næsen og skreg som en stukkeskrig, som en stukkesvin. Og så vendte han sig om og sagde til de to andre, ja to mand, hvad så? Skal I også have nogle tæsk, hvis det er det, det handler om? Og de skyndte sig så at løbe ud. Åh nej, de blev bange. Åh nej, hvad var nu det? Vores offer slår fra sig. Vores offer gør modstand. Uha, ja. Så får de op til rektor. Åh, rektor, rektor, han har slået ham der nede i kælderen der. Han har slået ham, og så kom rektor ned sammen med. Og rektor han var sådan en. Han gik altid rundt med en avis i hånden, som han gik og slog sig på højre lår med sådan chop, chop, chop. Når han altså ikke lige havde sit spansk rør, eller hvad han nu havde, en stor tyk lineal, som han kunne bruge. Og så er han altid opsmå ærmer, helt op til skuldrene, opsmå helt vildt, ule helt sammen. Så gik han og babbede på en cigarstump, der stank af helvede til. Og hans motto var, at sygdom, det er bare en viljesag. Skal så nævnes, han senere døde jo af kræft i års, selvfølgelig. Så der var hans vilje nok ikke stærk nok. Men han kom så ned i kælderen med de der to latterlige unger der. Og skreg til mig, hvad du laver, hvad du laver, hvad du laver. Så siger jeg, det er klart. De holdt mig, og han vil slå mig. Så jeg slog, rev mig løs og slog ham igen. Og så kunne vi stille op på række der, og så skulle rektor, han skulle egentlig afstraffe mig, fordi jamen, han slog ikke på nogen, og nu har han jo taget mig på færdskærmen. I virkeligheden vidste han godt, at det var mig, de altid var efter og drillet og på banket og mobbet. Og nu har jeg skulle slået frem. Så han svingede den der avis på fuld skrald, fordi han skulle ramme mig, og han skulle give mig en på hovedet. Og så ramte han bare ham ved siden af i stedet for, fordi jeg dukkede mig, og så løb jeg min vej. Nå ja, det var mig lige pludselig. Gud, ja, historien handler jo faktisk om mig. Det var min historie. Så efter jeg blev 61 år, så har jeg evalueret hver eneste lille bitte handling, der er sket i hele mit liv. Alt har jeg samlet op. Alt, hvad der var mig overhovedet muligt at samle op. Og det, jeg kan se nu, det er, at det er et mirakel, at jeg lever. Og det er også et mirakel, at jeg ikke kan blive massemorder. Det er mirakel, at jeg kan blive Dark Raider. Raider eller Waiter? Måske Waiter, altså en tjener. Den sorte tjener, ja. Men jeg tjener ikke det sorte. Men jeg kender det ud og ind. Men jeg har opdaget så mange ting efter at falde Pandoras boks. Og jeg ser det meget, meget tydeligt. Og det er næsten ikke til at holde ud. Man kunne græde i overvis over det. Bare jeg dog kunne græde. For det er næsten ikke til at bære. Så var der en, der sagde engang, tilgiv dem, herre, for de ved ej, hvad de gør. Og det må jeg sande. Det må jeg godt nok give ham ret i. For hvis de vidste, så ville de ikke gøre det. 80% af alle dem, jeg har haft noget at gøre med, har prøvet på at gøre mig forkert. Og gøre mig mindre,
gør mig værre, eller gør mig endnu større, for derefter at gøre grin af mig. Alle sammen har så mange, der har prøvet på at lukke munden på mig. Indirekte eliminere mig. Eller i hvert fald komme af i mig. Forhindre mig i at få ord. Forhindre mig i at få ret i noget. Forhindre mig i at komme med en løsning, som kan bruges. Fordi jeg skal ikke tro, jeg er noget. Janteloven, den kører på fuld skrald. Især i lille Danmark. Det største i lille Danmark. Ved du, hvad det er? Det er smålighed. Småligheden, den er så abnormt stor i dette lille land. Det er også derfor, der er så få, der overhovedet er i stand til at blive til noget som helst. Det skulle lige være Kim Larsen, selvfølgelig. Unbelievable. Men han var også en arbejdshest af format. Og så var han folkelig. Han var dygtig. Det mener jeg virkelig. Men stadigvæk ikke min kop te. Fordi det er ikke så interessant i virkeligheden. Med al den overfladeskøjteri. Overfladeskøjterne. Jeg vil ind til kernen, ind til benet, jeg vil til bunds. Jeg vil finde ud af, hvad der virkelig sker. Hvad gemmer der sig bag? Den sten. Den dør. Den sjæl. Og derfor har jeg måttet sande, at alting har en pris, ja. Jeg er i virkeligheden en af de mest ensomme mennesker, der findes på denne jord. Selvom jeg har 2.300 venner på Facebook, som ikke er venner, bekendte, alle mulige fra hele verden. Og jeg har faktisk snakket med dem alle sammen på et tidspunkt. Og jeg kunne tage hvor som helst af den i verden. Virkeligheden. Men det vil ikke ændre noget. Lige i øjeblikket har jeg faktisk kun en rigtig ven. Folk de kommer og går. Venner er noget, man har, indtil de finder en kæreste. Eller hjælp dine venner, og de vil huske dig igen, når de har brug for hjælp igen. Det kan være, at jeg lyder meget bitter. Det er også en kunst for mig ikke at være bitter. Det må jeg sige. Men Pandoras boks, den har jeg fundet. Man kan sige, det er en forbandelse. Fordi, når man har fundet den, og fundet ud af, hvad den indeholder, man kan sige, der er lagt låg på. Fordi man kan ikke få lov til at dele sin viden. Men dem udenfor, de vil ikke kendes ved den. De vil ikke have noget med den at gøre. De bliver sure på hende. Hvor våger du at se os og gennemskue os? Nu snakker jeg kun om alle dem, der er fyldt med shit. Der findes stadigvæk nogle gode nogen. Problemet er bare, at de fleste er gode. Og til at stole på, så længe de får deres behov dækket ind. Lidt så snart de ikke får deres behov dækket ind. Uha. Så ryger moralen af helvede til. De værste af dem, de er rendyrkede reptiler. Deres grådighed og begær kender ingen grænser overhovedet. Det er uendeligt. Der er aldrig noget, der er nok. Intet er nok. Mere. Det bliver aldrig med det. De har ikke nogen empati. De ved ikke, hvad kærlighed er, når deres hjerte er bare en tom, kold pumpe. Der er intet. Ingen rigtig ægte følelser i dem. De menneskelige reptiler. Fuldblodsreptilerne. De fleste tror, det er løgn. De
siger, det passer ikke, der var reptiler hernede på jorden. Jo, kære venner. Og vi alle sammen har en streg fattig i vores gener og vores DNA. Der er bare nogen, der er så fuldblods reptiler. Det er måske omkring 20-30%, der er fuldblods reptiler. Og så drosler det sig ned, og der er måske kun i virkeligheden 2%, som er næsten uden påvirkning af reptilerne. Der er nogle sjældne nogen også fra Arcturus, som er ren. Så ren, at de er glas overvinden af reptilen i dem. Og så kunne nogen måske spørge, hvad er en reptil? En fuldblods reptil? Jeg skal komme med et meget klart eksempel her. En fuldblods reptil er sådan en. Ja, hvis man kommer i kamp med den, og bruger sit krigersvær, og det lykkes en at sprætte maven op på den, så vil den også vide, at den er dødeligt såret. Men for at redde sig selv, så begynder den at spise sine egne indvolde. For den er vant til at redde sig selv ved at fortære og æde og tage alt, hvad der er i nærheden. Dette er et klokkeklart billede, jeg har fået. Jeg har set det. Det er en ren dyrket reptil. Med Pandoras boks. Ja, ja. Det var lidt om det. Bare en ganske lille nanobrøkdel af erfaringerne og det, man ser, og det, jeg ved, og det, der sker derfra. Jeg vil også gerne fortælle en historie om englene. De smukke engle. Men den kommer senere. Det var alt for nu. Hygge hejse.